tilbage. Det er lige så tit, det kan kun optage en time ad gangen nu. Og McDonald's. Jeg har virkelig ikke lyst til morgenmad lige nu. Det er fucking sindssygt, det ser ud som du kører foran. Ja, det ser ud som du kommer på. Ret så sindssygt. Jeg ved ikke, om jeg vil sætte farten ned, når der er en bil oppe i røven af dig. Hvad? Der er en bil, der flyder lige på den efter. Han vil gerne op foran. En franskmand. Han havde hverken travlt. Sige, at der var lidt lang vej endnu. Ja? Nogen vil jo nok bruge den påstand og sige, at der er lidt langt endnu. Ja, vi har taget et godt punkt, synes jeg. Det har vi da. Det er bare lidt sjovere at køre på alt andet end motorvej. Ja, men man kan sige, at der går der en time, så vi kan lide. Det er ret stærkt sjovt. En tysker. Skal det ikke over her? Det er også en tysker. Litauen. LT. Litauen. Ja, Litauen. Det ligger nemlig meget ind mod midten, og gør det sådan noget. Ja, tak. Hvor langt?
hvis det er fortsat på begge sider, hvor meget de også ville skulle grave ud. Det ligner jo slet ikke som om, at de har gjort det der græs over det hele. Sådan store jordvolde eller sådan noget. A 1 sierpnia, po skończeniu koncertu zaproszono muśników w Radia Z. Zagrało 30 największych przez was wybranych przewodów Madonny, które zaprezentuje Marcin. Potem sama... Men jeg tror, det var en god kanal at blive. Det er faktisk lidt noget glemt. Det blev ødelagt. Det er så ødelagt. Więc w 1886 roku również ona wypełniała z tego i ustawiła Józefina Bukowska. Nie było jej na początku na pewno łatwo, została całą dziećmi. Te najstarsze dzieci nas tutaj najbardziej. Seriøst, man kunne sidde og syre helt vildt ud som ret i verden, det der. Jeg sidder sikkert de rette verden og spiller det. Snart kommet 20 minutter af rejsetid. Ja. Alright, enough of that. Spændende bliver det i hvert fald for vores publikum, når vi kommer hjem. Altså det skal jo, nu tager vi en time ad gangen, ikke? Og det er 6 timer op til her. Det er en god videoblog. Det bliver virkelig lang tid, der skal uploades på YouTube. Rusland. Det er helt sikkert også Rusland så. Ja, ja. Spasser russere.
satans. Jeg tror lige, du var heldig med at komme af med, men nej. Nej. It's like Jeffrey. It goes away, and suddenly it's back again. Why you no go away? What simply doesn't stop drive away from Poland? No. Hvad siger GPS? Ved Hamburg Prenzlau. Hamburg, det er ikke plads. Vel, motorvejen mod Hamburg. Det skal dreje, vel? Om 100 kilometer. Jamen, det kan vi da. Vi holder et fast tempo. Ja, Fast tempo. vi slår en fine fart, vil jeg sige. Er det en tysker? Er det en tysker? Fy for satan. Masser af panfløjte. Det er vi helt tosset med. Dobiega końca. Ja! Ja! Letland. Det lyder faktisk ret fedt. Somehow. redigere, hvis det er efter det her. Det kommer virkelig til at tage lang tid. Hvis man redigerer, så vi bare... Hvad? Så skal vi bare sige fuck this med det hele op. Nej, det bliver fedt at nogle steder have lidt musik på. Andre steder kan man nogle noter og... Jeg tror, at når vi kører på motorvejen, så meget af det støj, der kommer fra hører på i den. Ja, jeg tænkte, det er faktisk fordi, da vi kiggede på det i går, der var der en god lyd. Der var heller ikke på motorvejen. Nej, men altså... Vi tager på nightclub i Alibi. Ja. Det kunne man vælge at gøre. Hvad er de huse, der ligger der? Det bliver en trænovn, hvad kan de? Med en kæmpe stor bord. That is where the monster lays and sleeps. And it is awakened when it is called to battle. Hvor er det 190? 129. til Berlin.
godt lide. Cirka. Ferrari faktisk. Hvor langt ligger Berlin på grænsen? En god chat kilometer. En god håndfuld. Okay. Så var vi på bruge. Jeg tror, at det vil være sådan, hvis du kunne regne ud i tid fra grænsen til Randers, det er jo sådan 2,5 timer. Hvis vi er ude på 2 timer, så må det være en 5-6 timer. Oh shit. Det var bare sgu ikke i halsen. James Cameron Navy. Nej. Det er god musik at høre til. Behind blue eyes. Nej. Det og tanken på den der så. Ja. Bare tanke på 120 drikkevarer. Vi gør det bare op. Så skal vi være sikre på, at vi kan splitte det. Så spændende. Det er jo ikke sikkert, at vi kan fylde op på det her. Det kan bare altså. Prepare to see Kan du ikke engang fylde en halv op på det her? Nej, er det ikke 120? Hvad? Er det ikke 120? Jo, det er jo under... Det er omkring 20 liter. 22 liter måske. La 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 la. Vi skal også betale det der skide brugpis. Tag, jeg skal ned i fart. Kører stadig 100. Wow! Nå! Optager den. Ja! Har vi hjemme med betalingsautomat. Hvor meget skal være med? 17 kun. Så er det med noget benhår. Ja, det er lækkert. Thank you. Ingen ved, hvad hun sagde. Folk de snakker om Hvad er det her? en lille ring. Så Er det en ring? sagde hun haft den op i fisen. Ja, men man kan da ikke have den på. Man får Nu for det er rigtig hvor lang en pegefinger du har. Nu har vi flere pispenge. Lortepispenge. Okay. I will make... Jamen
Altså vi bruger vi bare betaler benzin for alle de pisbæk vi har. Og så Vi kan lige så godt købe drikkevarer og sådan noget, chips og snacks også. Et sted. ja. Der får gerne have nogen af vennerne tilbage. Ja? Det kunne være nice at have nogle små venner. Ja. Ellers så Jeg kan lægge en af hver fra. Lol. Det var 5, 2, 1, 50. Der var en mere fra Laytown. Hvad fanden er forskellen på de her to? Det er en 50 Grodowski, det er en 5 Grodowski. Det er en fucking 2 cent, mand. Fuck af. En 2 Grodowski. En 1 Grodowski. Det er 2 øre. En 2 øre mønt. Are you kidding me? Og der er en 10 Grodowski. Lavede vi en 20'er? Jeg tror man skulle dreje af for at komme ind til den Det ting. ikke. Hvad siger du? Tror du ikke man skulle dreje af for at komme ind til den shell? Jo. Too late. Så går der ikke så lang tid før... Jeg ved ikke, hvor lang tid det går, før vi er over grænsen. Nå. De har 9 forskellige mønter. Udebart. Jamen, når der kommer over af, han sætter af med Trado. Polakter. Polakten op og slag. Polakten op og slag. Polak min morfar op og slag. Eller det der. Hvad skete det for musik? Hvad? Så? Hey, Mr. TJ, set on the replay. Så er vi nemlig tilbage. We are on the road again. Det er din. Under beach. Hvor meget har vi så tilbage? Det skal jeg fortælle dig i den lynende start. Das ist Martins Schmaler featuring Finger mit einem Song aus System. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Als mein Wecker heute um 5:15 Uhr geklingelt hat, dachte ich dann so, endlich! Na, endlich aufstehen, dieses ganze Geschlamm.
131 slotti og 92 kroner. 131. Og 92. Går til. To teatr człowiek o wielkiej pogodzie ducha, niebywałym poczuciu humoru. Tyskland. Ja. Vi er jo ikke i Tyskland nu, vel? Nej, ja. Prawdopodobnie jeszcze dzisiaj Ślad Lechlew Litwinatu. Przyjechałbyś tak na Susanne. Potwierdzamy unicestwowie. Nej, det her det ikke er betalt i vores vej, det er nøjagtigt det samme. Det koster snart over grænsen. Kan vi det? Die Betriebsrenten deutscher Arbeitnehmer. Viele Versorgungsnamen befinden sich in Anlagen Siger en lille fugl det? bei der Sonntagsseite. Hvad? Siger en lille fugl det? Präsident Barack Obama wird heute nach Colorado fliegen, um sich mit Familien der Opfer und Vertretern der Stadt Aurora zu treffen. Soll ihn da? Bekannte Erpresseramoklau sind Obama Ja. eine Wahlkampftour abgebrochen. Dazu aufgerufen. Vi har kørt 2 timer, så det er jo næsten. Jeg ved, hvis de Vi er hjemme, og klokken er lige. Siger GPS'en. halvanden time, vi kørt. Præcis. Tag filmen, den siger lige. Okay, vi er hjemme klokken lead. Er det noget, du fatter, eller hvad? Okay, det ser fint nok ud. Lad os komme derind. Nej. Ja, jeg skal bare lige over her. Nu vil du gerne holde fat i den der. Ja, det tror jeg gerne, vi må. Skal vi tage morgenmad? Nej, det magter jeg ikke. Det er godt nok dyrt her, diesel. Men spørgsmålet er, hvad der er vand, hvad der er hvad? LPG, er det diesel? Det kan det ikke være, kan det? Nej, det er under halv pris. Der. Der. Den er på højre siden. Nej! Ja, det ved jeg da godt. Det er jo netop derfor. Der vil du også godt holde. Det er jo det samme. De er fucking retard. Tror du, det betyder, at det ikke virker? Brak. Det ved jeg ikke. Vi holder en kunstpause.